Aftens tema det er ringe i vandet, og det symboliserer den der dråbe, som spreder sig for rigtig mange børn og kvinder, som vi hjælper. Så det symboliserer vores arbejde rigtig meget. Og man ved aldrig, hvor langt de her ringe i vandet de går ud. Vi støtter Little Big Help, fordi det er et helt fantastisk initiativ. Det hjælper indiske gadebørn, som har det meget, meget svært, og som i øvrigt ikke får hjælp andre steder fra. Min rolle i aften, det er jo at være auktionarius til velgørenhedsauktionen, og det vil jo sige at styre slagets gang og forsøge efter bedste evne at få så høje bud hjem på alle de her fantastiske donationer, som Little Big Help har modtaget. Hjælpen er direkte ned til de her stakkels børn, der kravler rundt på affaldsbjerge i Indien og har et fortvivlende liv. Og den hjælp, som altså går direkte derned, der er ikke noget byråkrati og fordyr undervejs, det vil jeg gerne hjælpe til. Jeg synes simpelthen, det er et enormt godt formål. Og hvis jeg kan give lidt til at skubbe endnu flere penge afsted derned til Indien, så gør jeg det med stor, stor glæde i aften. Men når vi støtter op om et arrangement som det her, at det gør en forskel, og det kan vi vildt godt lide at se. Og også fordi vi er med år efter år, så vi kan ligesom se, hvordan udviklingen er i det her event. Og det er helt vildt fedt at være med til. Jamen, jeg elsker det her arrangement. Jeg spillede også til det sidste her, hvor vi var i Aarhus. Og jeg synes bare, det er så fint, altså det her med at for de her, hjælpe de her indiske gadebørn. Og jeg synes også, da vi snakkede om det her med for eksempel min sang Hero, altså som jo også er sådan en sang, der handler om netop det der med, at man gerne vil være en held. Og det synes jeg bare virkelig, de her folk fra Little Big Help er. Resultatet af Little Big Helps velgørenhedsgala 2018 er 2,18 millioner. Jeg synes, det har været helt, helt fantastisk. Så god stemning i salen og glade gæster. Og jo et resultat, der er så overvældende, at jeg tror ikke, jeg har forstået det endnu.